Hold kæft, det ser kedeligt ud. Skal vi og ryge og tage nogle stoffer? Ja. Ja! Som ikke-ryger kan vi se, at vi har ikke ret mange venner i forhold til rygerne. Det er jo lige det her smartere at ryge. Så vi har faktisk 70% flere venner, end ikke-rygerne har. Rygerne har ikke så mange penge. Ikke-rygerne har faktisk 85% flere penge, end rygerne har. Men som man siger, no money, no problem. 90% af rygerne får mere fisse, end ikke-rygerne gør. Og det er jo klart, fordi det dufter så dejligt. Og du skal være fucked i hovedet, det godt drikke bajer, ryge hash, sniffe kokain, sniffe crack, tage ecstasy, ryge bong, zeppelin, eller drikke LSD-sodavand. Det er jo bajer, drenge. Ja, det er det. Drenge, hvad sidder I og laver? Vi hygger. Nå. Hvis det er, at dit barn går og mangler popularitet, så synes jeg, at du burde introducere dem for euforiserende stoffer og alkohol og røg. Fordi det vil hjælpe på populariteten, og så vil din barn også få et meget bedre barndom.